Ja, og så har Løgnyt fået fat i midtbanen i Dynamoen, Mathias Olsson. Og Manik, hvad synes du om kampen i dag? Jeg synes de gjorde det nemt for os, ikke? Altså, holdet har vi fået at vide var rigtig godt jo, og det var jo skræt faktisk. Jeg synes Løgn spillede fuldstændig overlegent, som vi plejer, og de gjorde det nemt for os, ikke? Ja. Nu var det jo sådan i dag jo, at vi fik de første 3 point på løgkontoen og sådan noget, og du siger selv, at det var en god modstander og sådan noget. Er der nogle særlige profiler, du vil fremhæve fra modstanderholdet i dag? Nej, altså jeg vil sige, at vores dårligste spiller var jo milevidt bedre end deres rynkende løg. Altså det var pinlig indsats, de havde, og jeg synes, det var fuldstændig ufortjent, de fik scoret et mål. Det var håbløst. Det var nærmest det selvmål, jeg tror, vi fik lavet dernede. Hvad med banen i dag? Nu har vi jo læst i optakten, som jo ligger inde på vores Facebook-side, at stadion var helt af helvede til. Hvad var din fornemmelse inde på banen? Jamen, selvfølgelig havde de ikke vandet banen, som de havde lovet jo. Men igen, modstanderne var så elendige, så det gjorde ingen forskel. Stærkt. Jamen, hvad er dine forventninger hen mod næste kamp her i næste uge? Jamen altså, som altid, så er vi jo overlegne, og vi forventer selvfølgelig at vinde med 10 mål næste gang. Det er klart. Så løgposen prevails. Skal vi satse en lille 100-mand på dig som for første målscorer næste uge? Jeg skylder en bas, ikke? Selvom det var nemt, så fik jeg skudt den lidt ved siden af der. Så jeg skylder en bas, ikke? Det er i orden. Det tager vi da på ordet på. Men tak for det. Ja, så tak.